It's bum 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 bum. Og den må vi have endnu en gang. Skål! Skål og velkommen til Angora by Night. Der er EM i fodbold til sommer. Der er Champions League, og Superligaen er også i gang. Der er masser af fodbold, og vi er sgu ikke for fine til os at lade det handle om fodbold her i Angora by Night. Så det er fodboldaften. Yes! Ikke på den der lidt lade nul- og drengerøvs måde, hvor det skal være så det er det sgu ikke. Vores øl og vores kamp og sådan noget. Det er mere fordi, at vi synes, det er hyggeligt og dejligt at være sammen om fodbold. Ja, skål. Og fodbold, jeg elsker simpelthen fodbold, det kan jeg godt sige dig. Jeg kan godt lide at slappe af med en god fodboldkamp. Og en god pilsner. Og jeg er jo selv Silkeborg-mand. Ja, okay. Hvor står vi her, Carsten? Det er landsholdet. De holder landsholdet. Ja, det er landsholdet. Okay. Jeg kan ikke få nok af landsholdet. Niklas Bentner. Ja, vi er røde. Jon Dahl. Preben Elkjær. Okay, Preben Elkjær også, ja. Vis mig Preben Elkjær, og jeg kan godt sige dig, jeg er stolt. Er det din all-time yndlingsspiller? Ja, det må jeg sgu sige. Det er Preben. Hvad han ikke har givet os virkelig, virkelig fantastiske oplevelser, ikke også? Som samba-bold og hele, ja. Skyde fra vinkler, det er umuligt, du ved. Det er og så han er fræk, ikke? Han er altid en sjov bemærkning. Han er charmerende. Ja, det er han. Det er han sgu. Jan Krabbe, du sidder i en ASO-boldklub, tror jeg. Ja. ASO-boldklub. Ja. Hvad fanden er det? Grøn Trøj, det er en lille nordjysk by, hvis jeg forstår det rigtigt, ikke? Okay. Som ligger i hvad? Ligger i serie 1. De spiller serie 1. Ja, det er sgu flot, Jan. Kørelærer Jens Nis som hovedsponsor. Mm. Okay. Hvorfor tager min løn af? Dem nå, det er Jens Nis, okay. Dem følger du. Mm. Ja, og du har taget billeder med? Ja, det har jeg. Lige skulle se på enkelte hurtige billeder. Ja, og hvem har vi der? Hvad er det for nogle billeder? Det er din far, Jan. Nej. Her har vi Tommy Jensen, som er bestyrelsesformand, okay. Som er i gang med at fremlægge årsregnskab. Okay. Klubhuset Oasen. Klubhuset Oasen, ja. Og du er med til det her bestyrelse. Er det dig, der har taget billedet? Mm-hmm. Ja. Og kæft, den fornem herre, hva'? Jeg fik lov til at komme med. Ja. Okay. Her er vi igen til bestyrelsesmøde. Okay. Stadigvæk til bestyrelsesmøde. Så hele bestyrelsen her. Kæft, de ser fine ud, hva'? Ja, det er bestyrelsen. Et sidste billede. Ja, der har vi holdet. Ja, der har vi holdet i det. Okay. Karakteristiske grønne trøjer. Tillykke med holdet, okay. Her har vi brødrene Mike og Kenny Gunnarsen. Det er stjernerne på holdet. Det er bomberne. Angriber. Ja, ja. Om lidt skal vi spille Michael Pedersen på mål. Ja, om lidt skal vi faktisk have en fodboldkamp her i fjerneren. For jeg har taget mit gamle fjederspil med. Okay, det kunne ligne dig. Og så tænker jeg, at vi skal have... Så skal vi godt begynde at ryste i bukserne. Så tænker jeg, at vi skal have en kamp mellem landsholdet og ASO Boldklub. Yes. Ja, jo. Er du klar på det? Jeg ved, hvor følg du med om lidt. Ja, følg lige med om lidt. Kan du prøve at styre de klokker der? De rammer hele tiden ind i skallen på mig. De er jo selvfølgelig... De skal være der for at dingle, jo. Altså, det er jo meningen. Det er bare... Du virer meget med hovedet. Ja, det gør jeg sgu. Ja. Det siger min kone også. Ja. Dag. Velkommen til. Tak skal du have. Ja, og det var den kiste, vi skulle kigge på. Ja. Ja. Hvor gemmer du dem henne? Vi har dem herude bagved. Nå. Ja. Så hvis I følger efter her. Okay. Ja. Ja, der er lidt spændt. Der var jeg lige ved at stande det. Ja, den er vist ikke bygget til sådan nogen som os, den dør. Nej. Men det er så henne? Ja, det er der, du har dem. Nå, okay. Der var de. Der var de, ja. De er næsten hvide alle sammen, var det moderne for tiden. Døden har jo altid været en del af vores liv. Ja.
lige siden vi var helt små, og blev klemt under fødselen første gang, og næsten ikke overlevede. Der vidste vi, det her liv, det bliver fuld af død. Ja. Kan man ikke få noget andet end hvid? Det kan man godt, jo. Nå, det kan man. Det kan man faktisk godt, ja. Okay. Hvad med en rød? Rød? Gul? Nej, så vil hellere en sort en. Kan man få skrevet noget på den? Det kan man faktisk godt, ja. Vi har været døde omkring nok 8-9 gange efterhånden. 10, tror jeg. Er vi oppe på 10? Ja, det tror jeg. Ja. I alle mulige mærkelige situationer, fordi vores helbred simpelthen ikke tillader os den mindste form for belastning. Vores helbred er ikke mange potter pisvær, for at sige det lige ud. Nej, det er det ikke. Det er det altså ikke. Det er også derfor, vi har taget en beslutning om at få valgt kiste og få det hele arrangeret. Ja, så skal vores gamle mor ikke bøvle med det, for det sker jo nok inden for en overskuelig årrække. Og vi krasser af. Ja. Vi kan da lige prøve at smutte ned i den og se, hvad der sker. Skal vi lige prøve? Ja. Der kan jeg allerede mærke, den er sgu stramt, den her. Nej, det går sgu ikke, det her. Er det hoften? Første gang, at diggeværket det satte ud, det var en gang, hvor vi skulle i Ilum. Ja, det var sgu ikke nogen sjov historie. Nej. Det var det godt nok ikke. Vi skulle bare ind og shoppe. Ja, jeg skulle ind og have en ny boomblaster. Ja, som er på første sal. Ja. Og jeg skulle op og have et nyt slip, som er på tredje salen. Så vi står på elevatoren. Og jeg hopper af jo på første sal. Hvilket jeg jo ikke ved noget om. Nej. Så jeg rejser videre med elevatoren. Og det er jo ikke lige noget, der passer Ole, fordi han er på vej på første salen. De andre kunder, de fik mildest talt en på opleveren den dag. Ja, se sådan en stor kødlæs hænge fast i elevatoren, og var ved at blive revet midt over. Ja. Det var ikke sjovt. Der var vi døde i over 2 minutter, inden vi så blev genoplivet heldigvis. Ja. Op til masse, og hiv til. Ja, nej, vi må nok hellere prøve at kigge på den ekstra large. Ja, det gør vi. Der var også den gang til vores 30-års fødselsdag, hvor du fik et stykke roast beef galt i halsen. Og jeg forsøger at få det banket ud af ham, det kunne jeg ikke, og der kommer ikke nok ild til hjertet. Og så dejser vi om på gulvet og dør til vores egen 30-års fødselsdag. Ja. Heldigvis så er vores onkel ikke sent til at få reageret, så han får givet os ordentligt dab i dækkeværket. Der flyver et stykke roast beef hen over hele lokalet, og vi begynder heldigvis at trække vejret igen. Ja. Så dansede vi resten af natten. Ja, det var en sjov fest. Ja, og jeg glæder over, at vi var blevet levende igen. Ja. Ja, vi kunne godt tænke os lige at prøve med det. Lige at se, om det nu går. Ellers skal vi have nummeret større igen. Ja. Det tror jeg ikke. Nej. Ja, det er sådan, det er. Ja. Ja, fint. Der er god plads. Det kunne være, vi skulle få sådan en derhjemme til at ligge og sove i. Jeg synes, det er perfekt. Ja. Så vil vi gerne ud igen. Hjælp! Hjælp! Det var bare for sjov. Ja. Ja, den er altså perfekt, den her. Ej, det er det, vi skal have. Det er sådan, I skal have. Man ligger kanon i den her. Ja, det er godt. Skal lige have en hånd her. Nu håber vi bare på, at vi trods alt kan få et par år, uden at døden viser sit grimme ansigt foran os. Ja, det kunne være dejligt. Selvom sandsynligheden måske ikke er verdens højeste. Ja. Vi må bare krydse fingre. Ja, ja. Så den står klar til os. Det kan jeg tro. Rød med mest fartstriber og ild. Ja. Kan du lave røg på den også? Fra ilden? Det er sgu ikke umuligt. Kan du holde dig munter? Det er godt. Ha' en god dag. Det er lige måde. Det er godt. Hej. Hej. Er I klar, der? Ja. Au! Au. Hvad er det? Hvad her? Jeg kommer lige her og siger, at jeg tager en fridag i morgen, og det håber jeg, det er okay med dig, Jørgen. Og alle de andre, der er på arbejde. Det siger min kone sgu også. Hun siger også, at jeg virer med hovedet. Så er vi klar med aftens fodboldbrag. Hey, sådan. Og kampen står som sagt mellem SO Boldklub og landsholdet. Det danske landshold. Okay. Jeg er landsholdet. Ja, det er jo dit yndlingshold, ikke? Okay. Ja, okay. Fint. Godt. Hurtig spørgsmål. Holdopstilling. Hvad siger vi? Holdopstilling. Puha, altså. Taktik.
Spiller vi 4-4-2? Ja, det kunne vi godt ende med at gøre. Det kunne vi godt ende med at gøre. Det vil jeg skulle sige altid. Man kan sige, at landsholdet plejer, og Morten Olsen plejer at sværge til en 4-3-3. Ja. Men så du spiller... Men hvad? 4-3-3? Nej, tager Morten Olsen. Du tager den der. Morten Olsen, der går der sgu ikke galt i byen. Nej. Og Jan, hvad stiller du op i for en formation? 2-2-6. Okay, det er med 6 angribere. Okay. 2-2-6. Okay. Så kan vi godt begynde at ryste i bukserne. Så er vi klar. Ja. Og så blæser vi til kamp. Værsgo. Preben Elkjær. Ja, det er min spiller, Jan. Du skal bare røre din egen der. Og så kommer han, Preben Elkjær. Preben Elkjær dribler, han spiller John Mølby ned ad sidelinjen, og det er med sambabold. Preben Elkjær, ned til Max Strudal. Og Max Strudal scorer! Hold da kæft! Landsholdet scorer. Der har vi så 1-0 til landsholdet, og i og med, at vi kun spiller til 1, så er det jo så sejren. Ja, ja, okay. Okay. Til dig, ja. Du har vundet. Som ASO er et tegneseriehold. Det har man ret til. Tegneseriehold. Man har ret til at håne. Tegneseriehold. Nej, det er ikke. ASO er et tegneseriehold. Nej, det er ikke. Det er du sgu, Jan. Det er tegneseriefodbold. Nej, det er ikke. ASO er et tegneseriehold. Det gælder bare om at være med. Tegneseriehold. Og tegneseriehold. Han har ret til at håne. Og ASO... Hvor satan. Er du okay? Hvad laver du, Jack? Det må du sgu ikke, det der. Oh, den krabbe. Helvede min... Oh. Ja, det beklager jeg sgu. Fodbolden viser sig fra sin grimme side. Du rammer mig lige på trynen, mand. Med vold og optag. Jeg skal ikke se det, men nej, men det... Du skal fandme ikke slå mig lige med i tryn. Ikke. Det duer ikke, at du bare... I hvert fald ikke noget tegnserhold. Nej, men prøv at høre, du skal ikke... For fanden ty til det midler, mand. Du rammer mig lige midt i næsen. Vi prøver at få styr på situationen. Er du sindssyg, mand? Hey, og jeg er tilbage om lidt igen. Skal du have flere? Skal du selv have nogen, mand? Prøv at slappe af. Han rammer mig lige på næsen, mand. Nej, men du skal ikke slå. Hold kæft, din jydetop, mand. Vi ses. Så kunne jeg forestille mig, at jeg lige kunne tænke jer en bedre historie. Det var mig og så Peter Melgaard. Vi sad lige her den anden dag med sådan en pose ostepops der. Bare sad lige og guffede lidt på dem der. Så siger Peter Melgaard lige pludselig. Så siger han, ved helvede, fy for helvede, lad høre mig noget, mame. Har du glemt at vaske pikken her til morgen, eller hvad? Fordi det lugtede sådan af ost, ikke også? Så det var bare rimelig grineren sagt, der var bare helt smadret grin der. Så, godt nok. Kan I holde jer mundt der?
hat faldt af og det hele. Var det bløde, eller hvad? Ja, altså... En lille smule, helt op i næsen. Hold kæft, jeg har fået en blodtyd, mand. Velkommen tilbage til... For helvede mit hoved. En fodboldkamp, der endte lidt kaotisk. Jeg er ikke rigtig klog, mand. Ja, det er godt, jeg sidder her, fordi der er meget spændt stemning. Og jeg vil bare sige, du skylder Carsten Mølby en undskyldning. Ja, det gør du fandme, at du skylder mig sgu en undskyldning, altså det nummer der. Ikke sig undskyld. Nej. Hvad kan læse for tegn, siger hold? Ej, nu må du fandme holde op, Jan. Ikke op og køre igen nu. Det er ikke noget, der berettiger til den slags altså, voldshandlinger der, vel? Jeg har sgu aldrig hørt noget lignende. Altså, du stikker mig ind på trynen, og så beder du om en undskyldning. Altså. Ja, nu synes jeg, at vi skal skåle i portvin, og så få lidt... Du vil hellere have lidt bajer der, ja. Så du kan sige til ham, at hvis ikke han giver mig en undskyldning, så kunne mig og min svoger fandme godt komme op til Nordland og give ham sådan en røvfuld. Ej! Det skal vi ikke ind. Vi skal ikke ind i sådan noget trusses noget der. Vi har engang, gennemtævet Max Strude nede på Greve Stadion, hvor de tabte med Køge, altså. Der er din svoger. Ja. Er en stor fyr. Okay, han er måske ikke den største, men der var også et par gutter mere. Okay. Max og Torkild, altså, de arbejder nede i brusen. De kunne fandme, jeg kan godt sige det, så kan han få... Det skal vi ikke ind i. ...dem at smage. De kan give en ordentlig røvfuld til dig, hvis ikke du giver mig en undskyldning. Jeg synes, du skal give en undskyldning, men ikke fordi han truer dig. Jeg synes fandme også, du skulle give mig en undskyldning. Jan. Undskyld. Godt. Tak skal du have. Det var på sin plads. Du. Så tror jeg, vi har styr på tropperne igen. Om lidt skal vi have aftens gyserhistorie, men vi skal lige se den sidste film først. Jack Doe, det er hej. Ja, i pippans. Og det er K.A. Ja. Ah, Jack, det er K.A. Hein og Flip Hans. Aha. Ja. Rimelig orden, beat. Ordentlig stil. Ah, Jack. Så bliver du bare stående herovre. Stil der. Er det kun mig, der skal det der over, eller hvad? Ah, Jack. Med pulver slukker fra ned fra halv ud over Heine. Heine sagde ah, Jack. Det er tak. Så stil dig op af mur. Du skal vende om. Hvor ved jeg her ind i øven? Vend du nu om for helvede, din tørse dreng. Jeg vil fandme helst dag, K.A. Ja, det skal du. Nej, jeg gør det. Hvis han er, vel så er med i jeres tak. Så er du af med i jeres tak. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Fik du lige næs? Hvad? Fik du lige næs, eller hvad? Jeg fik både i næs og øven. Jack. Jack med pulver. Jack, jeg tror, jeg får noget at tage her. Prøv lige at nys ned i kammer. Sådan, Heine. Fanden. Stærk med en nys på grund af pulverslukker i fjes. Vi får se, Pippen. Hvad kan jeg se noget her? Sådan der. Så bare mere. Fanden med jorden ud, det der. Hun er svedig. Ej, god Pippen. Jack. Hvad fanden laver du? Jack. Hvad fanden er du gang i? Jack. Med pulv slukket. Fanden hvad? For klog! Hvad skal du? Stil dig der! Hvad? Stil dig der! Hvad gør du? Pippen, så film nu. Jeg ved, at det gør du! Så fanden er du gang i. Jack. Er det lige gymnastiktøj, der ligger herovre? Du skal sammen med gymnastiktøj. Min mor, hun blev tosset. Jack med gymnastiktøj. Hvor fanden?
for fanden da. Ej, mor. Kæmpe idiot. Nej. Fanden. Jeg tror, jeg får noget på at tøje, der skal, den kan gå af igen. Ved jeg. Hvor skal du hen? Jeg skal hjem. Så jeg er stærk. Jeg er stærk. Jeg er stærk. Kom og kæm, og det har lige taget en skål. Jo, men min far var mega sur om, hvis det har det. Det er helt vildt. Er vi tilbage? Ja. Fodboldaften i Angora by Night. Way. Og vi skal nu høre en gyserhistorie, læst og skrevet af Jan Krabbe, som kan slutte det hele af på en spændende og sandsynligvis hyggelig måde, vil jeg tro. Man ved jo, den ender lykkelig alligevel, så det er rimelig kedeligt fra starten af. Nu, du fik en undskyldning, ikke? Nej, jeg ved sgu, Jan. Hey. Værsgo. Jamen, jeg er sgu sur. Den giga creepy målmand. Det var lige sådan en fodboldkamp der. Så kom de bare lige løbende der med bolden. Kom, så en anden kom bare løbende lige ned imod målmanden. Så synes han bare lige pludselig, han var målmanden, han så var mega sådan vammel, uhyggelig sådan. Han så mega grim ud. Sådan mega fed og grim og ulækker. Så var det bare fordi, det var Karsten. Hvem Karsten? Så den grimme målmand var Karsten? Det var Karsten Mølby. Okay. Ej, nu kan jeg fandme godt sige dig, altså. Du skal ikke blive ved med at provokere igen. Nu får han kraftedeme snart nogle dumme flade, altså. Det var ham, ja, nu kører der spor igen. Din jydetomp, mand. Skal du slås, eller hvad? Skal du have noget? Hey. Så må I der må I tage den udenfor. Jamen, jeg bliver sgu fandme løs nu, mand. Skal du slås, eller hvad, din bunderøv? Du er selv værd. Så kom herop, mand. Så kom herop. Hvad ved du? Så kom herop. Så tag det væk. Så kom. Skal du have en? Så kom. Det synes jeg ikke, I skal, det der. Så kom her, Jan. Men hvis I skal, så kom her, Jan. Du er så stor i slaget. Så kom. Skal du have så kom her, Jan. Du er så stor i slaget. Hvad ved du? Vi når ikke mere fra aftens fodboldtema. Vi er tilbage igen næste uge. Forhåbentlig med mere forsonlig stemning. Indtil da, kryds godt. Du ved jo ikke noget. Hvad vil du? Hvad vil du?